Denne mundtlige aflevering handler om forskellige former for isomeri. Og først så vil jeg fortælle, hvilke former for isomeri, der er tale om i de her forskellige tilfælde. Først så ser vi på A, hvor vi har to forskellige carbonkæder, og vi kan se, at den eneste forskel, der er på de to stoffer, det er carbonkædernes udformning. Derfor er der altså tale om kædeisomeri, og vi har de to stoffer 2,3 dimethylbutan og 2,2 dimethylbutan. Så har vi herover i B, der har vi med alkohol at gøre, kan vi hurtigt se med, at vi har den her UH-gruppe på begge stoffer. Og det ses også tydeligt, at det er UH-gruppens placering, der er forskellen på de to stoffer. Og dermed er det altså stillingsisomeri, for vi har henholdsvis pentan 3-ol og pentan 2-ol. Den sidste herover, der har vi med funktionsisomeri at gøre, og det ses i og med, at vi har de to stoffer, hvor der er forskellige funktionelle grupper. Vi ser herover, at det er en ester, og herover der er det en carboxylsyre. Så vi har henholdsvis ethyletanoat og butansyre. Et andet eksempel på funktionsisomeri, det kunne være det stof, der har molekylformen C3H6O2. Det kan både være propansyre, eller det kan være metyletanoat. De samme molekylformen, men forskellige funktionelle grupper. Nede i D hernede, der bliver jeg bedt om at gøre rede for, hvilken der er i E-form og hvilken der er i Z-form. Måden man finder ud af det, er ved at man kigger på de forskellige grupper, der er på carbonatomerne. På carbonatomerne på 2-klor-3-fluorbut-2-1-syre. Herover der ser vi, at fluor og metyl sidder på det samme carbonatom, og oxygen og en OH-gruppe sidder på det samme carbonatom herover. Fluor er højere prioriteret end metyl, og oxygen er højere prioriteret end OH. Og derfor er det altså en E-form, vi har med at gøre her, fordi de to højst placerede sidder på hver side af carbonkæden. Modsat så har vi herover, at fluor og oxygen sidder på samme side, og derfor er det altså en Z-form, fordi de højst prioriterede sidder på samme side. Til sidst ser vi på stoffet talumid herover, og jeg skal gøre rede for, at der findes to spejlbilledisomerer af talumid, og måden jeg gør det, er ved at finde ud af, om der er nogle asymmetriske carbonatomer, og det kan jeg se, det er der her. Der har vi et carbonatom, der er bundet til 4 forskellige stoffer. Henholdsvis et nitrogenatom, og herover et carbonatom, der er bundet til et H, og herover et carbonatom, der er bundet til dobbeltbundet til oxygen. Og så har vi jo herinde i midten et ekstra H. Så der er altså et carbonatom, der er bundet til 4 forskellige stoffer, og dermed så er der altså en enkelt spejlbilledisomer af talumid.